Efteråret er ved at gå på hæld, og det er køkkenhaven også. Der er kun ganske få ting tilbage at høste, inden at køkkenhaven skal lukkes helt ned for vinteren. Jeg har samlet de sidste bønner her i haven, og det er faktisk, hvad der var tilbage. Når det rigtig bliver frostvejr, så er der rigtig mange afgrøderne, der har været i løbet af sommeren, som klasker sammen og begynder at rådne. Dem vil jeg gerne have væk fra min have. Så for at få lukket ned, inden det bliver rigtig vinter, så samler jeg det hele sammen og smider det enten på kompostbunken, eller også så bliver det kørt på genbrugspladsen. Alt efter, hvad der er mulighed for. Jeg tager de visne ærteplanter, jeg har hængende her på espaliet. Dem er der ikke meget interessant med. Der sidder stadig et par visne rådne ærtebælge på. De skal simpelthen bare væk fra haven. Sådan en tallerkensmækker her. Der sidder stadig blomster på her i november måned. Men der sidder også en hel masse små frø. Og hvis de får lov til at blive siddende i køkkenhaven, så selvsår de sig hen over vinteren. Og så har man sin køkkenhave fuld af tallerkensmækker igen til næste år. Jeg vil gerne have noget andet i min køkkenhave til næste år. Og derfor så sørger jeg for at fjerne alle planterne på nuværende tidspunkt, så der ikke ligger nogen frø.